Har du billeder af dagen? Kamera? Jeg filmer. Ja. Skal du gerne? Mere, Mark, mere. Daniel Hus! Det kunne være bedre. Hende dagen. Og så sætter han ild til. Skulle I putte noget gas på først eller noget? Måske ikke. Jeg brænder. Og så kunstigt. Så kommer der skyld. Det var aske. Ja, det kommer der til. Og så kommer der fly. Og så ryger jeg en aske ind i gasmotoren, og så styrter det. Okay. Du snakker bare i. Vi kan godt lige hjemme det. Jeg vil få ild i det dagen. Nej, det skal jeg love dem til. Ja. Mark, hvor vi lægger på Facebook. I lov til det, hvis det Og på er. YouTube og det der. Hvad? Hvor vi lægger på YouTube og Facebook. Det skal I tænke over. Du sidder bare særlig vellykket dagen. Der er der egentlig. Ej, godt gået. Nej.